Det er mit bevis for fordoblingskonstanten. Det der er med fordoblingskonstanten, det er, at vi leder altså efter t2, så fx plus t2 er lige med 2 gange fx. Det man kan starte med at gøre, det er, at man kan finde definitionen af fordobling, så det vil jeg lige skrive ned. Og det kommer så til at se sådan her ud, at den hedder f parentes x plus t2 slutparentes er lige med 2 gange fx. Det man så kan gøre bagefter, det er, at man kan indsætte fx er lige med b gange ax på begge sider, så det vil jeg lige gøre. Så kommer til at se sådan her ud, at den hedder b gange ax, b gange a opløftet x plus t2 er lige med 2 gange parentes b gange ax. Det man så gør bagefter, det er, at man kan forenkle udtrykket, så det vil jeg lige skrive ned. Det vil så komme til at se sådan her ud, hvor der står b gange ax gange at2 er lige med 2 gange b gange ax. Det næste trin, man så kan gøre, det er, at man kan dividere med b gange ax på begge sider. Så det vil jeg lige skrive op. Og det vil så være a opløftet t2 er lige med 2. Det næste, man så kan, det er, at man kan omskrive ligningen ved at tage logaritmen på begge sider. Så det vil jeg lige skrive. Log parentes a opløftet t2 parentes er lige med log parentes 2. Så kan man så bruge reglen for logaritmen, så det vil jeg lige skrive op. Og så kommer det så til at stå t2 gange log parentes a er lige med log parentes 2. Det sidste, jeg så vil vise, det er, at man vil isolere t2, og det ser sådan her ud. Så kommer så til at se sådan her ud. T2 er lige med log parentes 2 divideret i log parentes a. Det vi altså skal konkludere her til sidst, det er, at t2 er lige med log parentes 2
divideret i log parentes a, er ligesom med til at fortælle os, hvor mange enheder x skal fordoble fx. Så ja, der var mit bevis.